sådan en lortevær. Og nu skulle man med brødre. Ja, jeg får det gamle lortevær. Ja. Kan sgu da bare lade være med at tage din mor. Virkelig, jeg synes virkelig, at jeg er spooky, altså. Det er bare så klam. Jamen, jeg synes, det er helt vildt fedt sted, du har fundet, Søren. Men altså, bare dine lærere. De skulle virkelig ikke være med, så det var 3 gange bedre. Ja, men ja. Det skal de. Vi kan ikke slippe for dem alligevel. Så bliver du bare ikke stille. Ja. En engel gennem stuen. Ja. Det er lidt op. Det er et spøgelse måske. Ja. Wow. Går det også. Er der slet ikke nogen, der kan en god gyserhistorie? Jeg kan den fedeste. Det er manden med den grønne hånd. Der er slet ingen, der kender historierne herfra. Jeg boede engang en gammel mand herude, helt alene med sin hund, som folk sagde var gal. Hver torsdag gik han ind til købmanden. Men så var der en torsdag, hvor han ikke kom. Og næste kom han heller ikke. Købmanden blev urolig og gik ud for at lede efter ham. Men han kom aldrig tilbage. Så der blev sat en eftersøgning i gang. Man faldt aldrig den gamle mand. Eller købmanden. Nogle folk tror, det blev taget af UFO'er. Andre mener, det er hunden, der har ædt dem. Søren, du er så fuld af lort, mand. Hvad er det historien var altså? Lidt latterligt. Jeg tror ikke helt på den. Altså, så. Det kan jeg godt. Godnat, godnat. Gå med dig, mand. Men gå. Nej, det er altså jer, der skal gå. Og det er nu, I skal sove. Og klokken er mange. Ved I hvad? Klokken er mange. Bare 1 time til. Overhovedet under ingen omstændigheder. Det er nu. Sluk lys, gå i seng. Og det er nu, og klokken er, og det bliver den ved med. Ud. Hvor er det Og oprydning, det er umiddelbart noget, vi laver i morgen. Ja. Må du bare åndssvagt, du er. Ja, og stille. Ej, der er jorden så. Hey, Louise. Har du min pude? Ja. Nu vil du nok ikke sove i nat med den uhyggelige historie. Hvis du pæser i sengen nat, så skal du ikke komme over til mig. Hvad er det ikke tænkt mig? Er der ikke nogen, der gider at slukke lyset? Nej. Sluk. Og giv dem lige. Ved I hvad? Så er det nok. Det går nat nu. Vi kan godt stoppe det der med pudekampen. Okay? Godnat. Og så slukker vi lyset. Sådan. Og sov godt. Sov godt. Min pude. Katja. Psst. Katja. Katja, sover du? Katja. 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 Katja, vågn op. Katja. Katja, der er noget galt. Shit. Fuck.
af, Louise. Det hele skal nok ordne sig. Hvad mener du? Hvordan? Vi skal nu til en Danmarks premiere på gyserfilmen Det Sidste Offer, som er lavet her i regionen. Vores reporter Allan Føns er i biografen i Store Heddinge, hvor skuespillerne netop er ankommet. Ja, Lisbeth, jeg kan sige dig, her er rigtig mange folk mødt op. Og anledningen er, at der er gallapremiere på Bonsteds Toftes 10. klasse, som har lavet gyserfilmen Det Sidste Offer. Og mens jeg lige finder skuespilleren, hende der har hovedrollen, Kokolina, så skal I lige se et klip her, fordi vi var nemlig med til filmoptagelserne. Se her. Det er 10. klasse fra Bostofskolen, der har skiftet blyanten ud med et kamera og læsebøgerne ud med et manuskript. Den almindelige undervisning er lagt til side i en uge til fordel for en gyserfilm. I den her uge, der har vi fået lov til at bruge den til vores projekt. Og der synes vi så vil vi lave noget nyt i år. Og der vil vi så prøve at lave en lille film på 5-7 minutter. Og der bruger vi så hele den her uge, fordi at vi har fået lov til at låne det her sted 2 dage. Nu er det ikke bare sådan lige at lave film. Det kræver disciplin, tålmodighed og ikke mindst overblik. Og netop derfor har man hyret skrækfilminstruktøren Martin Schmidt ind. Vær lidt stille, eller vær med at snakke i munden på hinanden og sådan noget. Det er lidt ligesom at gå i skole i virkeligheden og lave film. Jeg er ked af at sige det. Film er også dansk. Vi har jo dansk undervisning nu. Men film, det er jo en del af de unges virkelighed. Det er jo faktisk det medie, de bruger mest. Og derfor skal de selvfølgelig også lære noget om de virkemidler og hvordan film laves. Ja, og jeg tror faktisk, jeg har fundet hende. Hun står herovre. Dag, Kokolina. Du har hovedrollen i den her film. Ja. Hvordan har det været? Jamen, det har været enormt spændende. Det har faktisk været lidt af en oplevelse, som jeg er utrolig glad for, at jeg har været med til. Ja. Hvad kan du bruge det til? Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan bruge det så meget andet, end at jeg har sådan længe har haft sådan nogle planer om måske at være skuespiller, når jeg bliver stor. Men det er sådan nogle barndomsidéer og sådan noget, som jeg ikke rigtig ved. Men det har været i hvert fald spændende at være med. Utrolig spændende. Efter du har været med på det her nu, har du så fået mere mod på, måske at skal på skuespillerskolen eller sådan noget? Ja, det vil jeg nok sige. Ja, det har jeg. Stemt. Nu spiller du hovedrollen i den her film, men kan du prøve kort at forklare mig, hvad handler det om? Jo, det handler om en skole, som er på lejrtur, eller en klasse, og den her lejrtur, den foregår på en gammel koloni, og så om natten, så vågner hende, Louise, op, som jeg spiller, og opdager, at der er noget galt. Altså, det er bare frygtelig stille, altså.
Og så står hun op for at gå hen, for at vække sin veninde, for at sige, at der er noget galt. Og i det, hun skal til at